Bare læg den et eller andet sted, skat. Bare læg den oven på. Bare læg den oven på den her. Det kan du ikke. Den sårede går. Vi gør lige sådan. Det går. Ja, men det går. Ja, okay. Så der er faktisk en ting, jeg har. Trykke og skammet og... Ja.